Du kommer fra en forening imod Rich Kids. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur. I Rungsted Havn for eksempel. Og så når en flok tabersvin kommer gående i deres lyserøde poloshirts, så springer vi op, binder dem, og så tager vi en fucking snak om, hvor fucking heldige de er i forhold til andre mennesker i den her verden. Og hvad gør I så, når I har taget en snak med dem? Så knipper vi dem i 37,5 timer. Så de fucking kan se, hvor lang en almindelig arbejdsuge er. Du kommer fra en forening imod fede mennesker. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur. Ude for en bager. Eller en Kentucky Fried Chicken. Og så når et eller andet fedtless lort kommer gående forbi, så springer vi frem. Så jumper vi ham fuldstændig, mand. Jumper ham? Ja, vi smadrer ham, ikke? Jeg sgu ikke forstår, mand. Hvad gør I så, når I har smadret ham? Så giver vi ham en professionel kostvejledning, så vi kan få hans liv på rette spor. Og så knipper vi ham, så han fucking kan se, at tykke mennesker ikke altid er så fucking glade, ikke? Du kommer fra en forening imod darwinisme. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur bag et skilt eller nogle cykler. Og så når et eller andet darwinistisk svin, som ikke tror på, hvor Herre Jesus Kristus, den almægtige, kommer gående, så springer vi frem, så binder vi ham, og så smadrer vi ham fuldstændig, mand. Og hvad gør I så, når I har smadret ham fuldstændig? Så knipper vi ham, så han fucking kan se, at det er mod Herren og naturens vilje, at to mænd boller hinanden. Du kommer fra en forening imod hash. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på fucking lur ude foran Christiania for eksempel. Og så når der kommer sådan en flok taberhashfrag med den for vildeste grineren på, gående forbi, så springer vi frem, tager deres falafel, og så trykker vi deres ribben. Og hvad gør I så, når I har trykket deres ribben? Så knipper vi dem, mens vi sprøjter heroin i øjnene på dem, så de kan se, hvor fucking nedtur narko kan være. Men hash og heroin er jo ikke det samme. Du kommer fra en forening imod sort arbejde. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur i et røvsygt villakvarter for eksempel. Og så når en eller anden småberuset taberhandyman kommer gående, så springer vi frem, og så tæver vi ham med tagspær og mursten, som vi har købt uden regning. Og hvad gør I så, når I har smadret ham med tagspær og mursten? Så putter vi rockwool i munden på ham, og så knipper vi ham, så han kan se, hvor fucking meget det krasser i munden, mens man bliver knippet af en anden mand med elefant ud på. Men hvad har rockwool med sort arbejde at gøre?
Du kommer fra en forening, der bekæmper ytringsfrihed. Hvordan foregår det? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur foran en bøssebar nede i Bruxelles. Og så når en eller anden ytringsfrihedsforherligende bøssenato-chef kommer svansende, så springer vi frem. Og så krøller vi ham fuldstændig sammen, man. Hvad gør I så, når I har krøllet ham sammen? Så knipper vi ham og tegner en pik i panden på ham. Så han fucking kan se, hvor sårende det er, når nogen tegner noget, man ikke synes er særlig sjovt. Og hvor fucking svært det er at knippe nogen mod deres vilje, når de har sikkerhedsvagter, ikke? Du kommer fra en forening imod miljøaktivister. Kan du fortælle om, hvad det går ud på? Men det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur. Og så når en flok taber CO2-lederlige miljøaktivister kommer gående, så springer vi frem. Og så sprøjter vi deodorant og hårlak i øjnene på dem. Og hvad gør I så, når I har sprøjtet hårlak og deodorant i øjnene på dem? Så knipper vi dem blidt i numsen, så de kan se, at nogle gange er det fucking godt at bruge olie nogle steder. Du kommer fra en forening imod intelligente mennesker. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur ude for en mensa, eller hvad fanden det hedder. Og så når en eller anden skideklog taberpik kommer gående ud i sin ekosko, så springer vi frem, binder ham, og så siger vi gør der ikke noget, mand. Hvad gør I så bagefter, I har fortalt ham, at I ikke gør ham noget? Så knipper vi ham i hjernen, så han fucking kan se, at det ikke er altid den kloge, der er den mindre kloge. Fuck! Det er rigtigt! Jeg skal også fucking dø, men jeg tager fucking fake med mig i døden, mand! Nice!